Så velkommen tilbage. Så er der gået over en halv time igen. Halv et. Jeg er ikke blevet færdig lidt rundt i spillet der. Jeg mangler stadig. Jeg skal finde læreplads til de her 3 urtepotter. Nej, potteplanter hedder det. Nej, jeg tror det hedder urtepotter. Nej, urtepotter, potteplanter tror det hedder. Nej, ikke potteplanter, det hedder potter til potteplanter. Urtepotter, det er noget andet, det er sådan nogle små lærnogen, tror jeg. Jeg tror bare, de hedder potter hedder det. En pot. Men pot er jo noget andet noget for mig. Pot, det er sådan noget, man ryger. Man ryger fra hamp. Kalder man pot. Man siger også en pot billard. Man skal spille en pot billard. Så men det er nok et gammelt ord. Pot er nok noget, der betyder et slag billard, et pot billard. En pot betyder nok et eller andet gammelt dansk. Pot, det er sådan noget, jeg ved ikke hvorfor det hedder pot billard. Så lad os gøre den kasse færdig. Vi blev sådan set færdig med den kasse. Jeg mangler lige en enkelt og der kan lige være en enkelt en. Tænk på at hive den der ned. Putter de lette der ovenpå, så hiver den kasse ned og stiller der. Og det er sådan en vigtig kasse med plutoniumslamper og alt muligt. Der kommer kun tøj oven på den her tunge ting oven på den der. Så jeg har ikke rigtig kræfter mere til at løfte op. Man kan hive den ned, den her. Lad den glide ned her. Selvom der er tøj, så vejen er så stærk. Vejen stadig over 10 kilo eller så. 10-15 kilo sådan en. Sådan en kasse med tøj, der kan altså godt veje 15-20 kilo, så let er tøj altså heller ikke. Hvis man propper sådan en der op med polo t-shirt eller t-shirt. Og så den kasse kommer op deroppe på. Men der må lige se, der kan være noget mere. Det der, jeg bruger, det er mine ting her, der står der lige på nær det der. Det er sådan en der, man ikke kunne komme. Det er sådan en stor pude, der ligger hernede. Det er den, der fylder der, så ligger der sådan nogle ting her ovenpå. Så er der den her ting, hvor jeg godt vil beholde de her hvide der. Den her kan jo ligge deroveni, og den her kan lige stå der. Det er mit tøj der. Det der med, at du må ikke ligge på gulvet, fordi jeg falder over de her, men jeg kan heller ikke ligge her. Så en ting for godt, jeg vil have mit tøj liggende der. Så lige nogen her måske. Sådan der, men mit tøj skal heller ikke ligge der, fordi jeg har den her er til mit tøj her. Den der til mit tøj, der ligger så en sovepose lige pludselig nu, den skal så heller ikke ligge der. Det må så ligge her. Den er lidt højere, så ligger vi bagerst her. Og det er mit tøj, der ligger her. To ryg, det er sengetøj, det er noget jeg bruger nu. Det er sådan et strækling. Så det har jeg nede de ting jeg bruger, men det er jo så ikke sengetøj, skal så ikke det, der har jeg liggende hernede. Sengetøj har jeg liggende der. Så den skal sådan set lidt ovenpå, her ovenpå. Det er noget jeg bruger nu, og det er et par shorts her. Den her, det er sådan en ting, den skal ned og ligge i et eller andet. Så det der, du kan lægge den her, fordi
Det der skal op, de papirer skal op på kassen, det er sådan nogle gamle rykker regning fra min gamle lejr. Da jeg flyttede 13 år siden, har jeg bare proppet det ned i en kasse her, så det er ikke noget at gøre med personlige brev. Den der skal ned af et eller andet. Så, men det fik vi så. Skal lige gøre den kasse færdig der. Der ligger også noget der, men vi gør en ting ad gangen. Der kan lige ligge sådan en her. Siden der også lidt. Ja. Så skal også være sådan her. Det skal kunne lukke sådan nogenlunde. Så jeg tror bare, at vi skal sige, at den er okay nu. Det andet der, ned på andet. Man kan så også, man kan de her kasser der, man kan give dem noget snor. Man kan også lukke dem lidt. Jeg kan ikke huske, man gør sådan lidt. Man kan også give dem en gang snor, så når man kommer flyttemænd, de vælter ned, så de ikke åbner og tænker lidt ud. Man kan lige give med en snor rundt her. Den her vej. Så det gider jeg ikke at sidde og lave lige nu. Altså hvis man skulle flytte til Jylland eller langt væk med lastbil og alt det, så kunne man lige binde en snor rundt om sine kasser. Kunne man binde to rundt. Den skal selvfølgelig derop. Så den vejer ikke så meget, den her. Sådan der, det er så tre bøjler i det der. Der kom ned der. Så mangler der 3 kasser, vi skal have sådan en rodekasse mere. Kunne gøre det samme, skulle faktisk hvis vi får sådan lidt kasse mere, der er den der tom, men nu kan jeg ikke komme, det hurtigt, man kan hive det væk, det her kan man hurtigt komme til der. Hvis vi laver sådan en lidt rodekasse mere, kunne ligge der, man tænker også at skrive, at på købe en tuschpen, så kan man skrive, for eksempel det er række 2, så skriver man 2,1, 2,2, 2,3, 2,4, 2,6, sådan at jeg ved hvilken rækkefølge de står også kasserne, så man kan putte sådan nogle label. Det vil jeg gøre til sidst. Putte sådan nogle labels på her. Men altså, de sidder ikke fast på mange af dem, de følger ikke. Jeg vil ikke gøre nu, fordi det står altså i rækkefølge, faktisk burde man noget. Jeg burde også lige købe sådan en vægt, sådan en, der man bruger på lager, sådan en med bare en kassevægt. Sådan en ligesom personvægt, bare lidt større, man kan stille kasse på, for det så kan man putte op. Hvis nu er de ikke ens, altså med de tungeste skal nederst, de skal stables efter, hvor tunge de er. Så jeg ved ikke, om vi skulle lave sådan en rodekasse mere. Så. Men det her, det er sådan en sædepult. Hvordan kan man godt have, så man sidder på en bænk, man ikke bliver kold bænk, eller på, man sidder på græsset eller sådan.
Så men der kunne også komme sådan en taske med ting og sager. Jeg kunne også komme derned til pengebælter og sådan ting. Jeg kan også gøre nu, fordi vi må løse hver enkelte ting stille og roligt. Nu vil jeg gøre det hver gang. Så den kunne komme derned. Der er bælter, sokker og alle mulige mærkelige ting her. Lige videre til næste dags spil her. Vi skal om det ikke den her, fordi den vælter alligevel. Sådan der. Så den væk. Det er sådan en det er sådan ligegyldigt, det er sådan en gummimåtte til at lave elektronik på. Så den kunne putte der hernede. Det er sådan nogle pinde til gardiner, der jeg skulle bruge til de der. Bruge til de der poser der. Så den kan ligge dernede nu. Jeg skal lige videre til næste dag. I mit spil her. Der sad en fast før, men så fjernede jeg en region. Så mand fast med en indkøbsvogn. Jeg har bygget en kopi af den lille butik, jeg havde i hjørnet i mit demospil. Så jeg er færdig med at åbne alle de der produkter. Men altså, de arbejder på spil hele tiden, så der mangler frugt og grønt, der er der slet ikke endnu. Der mangler æbler, pærer, bananer, meloner og sådan. Og kartofler, gulerødder og alt muligt. Så men alt man kan jo, de kalder det licenser, for eksempel man skal købe fra level 1 til 99. Det er sådan nogle pakker med varer der. Når de er grønne, så er de åbne, så der er lige kørt. Så det er sådan noget alt muligt, for eksempel en spiritus pack. Det er sådan en høj level pack til level 98, så der står vin og champagne og sådan noget. Katteting, sports, det der kan der er ikke nogen flere lige nu, men der mangler frugt og grønt, der er ikke nogen løg og gulerødder, kartofler og sådan ting. Tomater er der ikke. Nå, vi skal ikke hyre nogen nu, vi skulle videre til næste dag. Fordi jeg skal bruge de der, næste level er 9.500 kunder. Jeg har 600-700 kunder, så hver level skal man lige have 100 eller 200 kunder mere. Så er det da 1087. Jeg har 12,5 millioner. Jeg har rigtig mange penge. Så pengene er så lidt ligegyldigt nu, når man først har 37-40, ligesom mit truck simulator spil. Jeg har
1,5 milliarder eller sådan noget, om helt vildt beløb. I den der American Truck Simulator. Jeg har 1.500 millioner eller sådan. 1,5 milliarder eller sådan. Men det er fordi, jeg har kørt meget. Jeg har ikke tænkt mig at lave milliarder der, så skal jeg spille flere år. Det er jo fuldkommen ligegyldigt. Men jeg er jo godt op på level. Tænk på at komme op på level 150 eller sådan noget. Right på, hvad de laver det i spillet, om de bliver ved med at komme med nye ting og sådan noget. Når jeg ikke er færdig, det er klart, jeg vil lige tjekke, når der er en opdatering, så tjekker jeg spillet. Nå nej, det kunne jeg ikke. Jeg skulle gemme det der cola til fredag. Så var der den der pose. Den her pose med en gammel gul hovedtud. Jeg kunne smide den ud. Jeg kan også vente til i morgen. I morgen er torsdag. Så kommer der penge fredag morgen. Kan cykle til Brugsen torsdag eftermiddag. Og så købe en pose slik og en cola. Så der er ikke mere cola nu. Så hvad skal vi have den her? Skal have de der poser der. Men der er også det her. Der er også det her. Det der min tilpose til hjemløs, for det var noget jeg har brugt til video. Og den der brugte jeg også. Det her, det er lægeunderlag. Det er noget jeg bruger til video, det der. Der ligger noget gammelt, går lige med køkkenvask og banker det. Eller på mit bord eller sådan. Nej, vi kan også gøre det på gulvet her. Nu er der støvsug. Støvsug igen her. Der ligger også nogle poolnoodles inde i den her. Jeg bruger til video. Vi lægger den her inde her. Det ligger sådan der. Så der er også ting her. Det er skraldeposer. Der er også noget den her, det gamle underbuks. Gamle underbukser. Hvis jeg bliver syg. Det ligger hernede i. Jeg synes ikke, der står den her. Jeg ved ikke, om vi der kunne få de der lægunderlag hernede.
her. Og den ene, der kan ligge her. Det er så den gode, den her, tror jeg. Så den tager vi, den putter den anden med i. Den er også mindre der. Så vi lægger den her ned her. Så der, vi finder nok noget mere selvfølgelig. Så er der også sådan næsten fyldt. Jeg skal lige finde ud af, hvad du skal gøre med det der. Her er der tæppe og sådan ting. Nu kan det skal jo ikke bare ligge der, det skal ned, så skal det ikke ned, det skal ned i sådan noget her. Men det kan man ikke gøre, det kan ikke komme ned i den her, fordi den her er... Den her bundet sammen. Så bliver den anden op her. Prøv lidt hernede. Det der. Her er der en knude på. Jeg har fundet en knude på håndtag. Sådan der. Nogle stykker, der er gået stykker her. Jeg kan bruge dem til et eller andet der. Prøv at se, om de kan være her. Kan det ikke sådan rigtig meget. Så nu ligger et andet sted. Ligge nede af den der. Lukker den her til og lige sætte den ind. Putter det her oveni her. Der. Før den kan lukkes, den her. Sådan her. Det kan du så lægge oven på de to kasser der.
så lige det her skal noget af det skal ned i den her. Så er der et lægunderlag her. Så er de her kasser her, det er godt med beholde. Så er der mit tøj der. Jeg skal lige feje lidt der også igen. Fjerne det her. Der ligger et lille bord her. Det skal der ikke stå der. Bare mange år her. Så lad os lige starte med at få det op. Op og lige rense kosten af. Så ud med det her. Lige vaske hen og igen, og det bordskab et eller andet sted hen. Så kan jeg også sige, at der er sket nok for det. Så den skal smides ud. Nej, så vil jeg lige stille den her tilbage her. Stille mit tøj her. Igen her. Så put de der kasser